Godmorgen alle sammen. Hjertelig velkommen til den her dag. I dag der skal vi starte ud i en frisørsalon i slummen. Ja. Hvor vi skal have lavet hår, og sådan, vi har også tid til negle og sådan noget. Det er meget spændende. Ej, det bliver hyggeligt. Ja, men nu skal vi lige ned og mødes med de andre. Og så skal vi afsted. Klokken er 7. Hej, Hefe! Der kan komme. Må han hende? Vi er lige ved at vlogge lidt derovre. Hej, venner. Vlogge, Christine. Ja. Jeg har ikke engang vist, hvad jeg har på. Jeg har min hjemmelavet... Og ser det fedt ud. Eller min, den her nye nederdel på, som jeg fik lavet i går. Ja, den er meget fin, synes jeg også. Jeg er ikke rigtigt... Jeg føler lidt, jeg ligner et telt, men sådan... Jeg glæder mig lige til at se billedet af det, sådan... Jeg har endnu en gang vendt snuden mod Afrika for at vise og dele min hjertesag med det menneske, som har lært mig alt om livet, ligestilling og gode værdier. Min kære mor. Vi skal sætte endnu mere fokus på pigers rettigheder og virkeligheden for ekstremt mange mennesker i den her del af verden. Det bliver hårdt, både fysisk og psykisk, men jeg vil gøre alt, hvad der står i min magt for at gøre en forskel og dele ud af min oplevelse, både med min mor, men selvfølgelig også med jer. Jeg håber, at I vil tage godt imod det. Nej, giv mig den nu, bare. Jeg er ikke færdig. Skal jeg gøre det? Nej. På dig. Nej. Christine, hvorfor har du det der net inden under den trøje? Det er en behov for fanden. Altså, alle har bare sagt det. Slap nu af. Jeg er sådan lidt istigade over det. De har alle tre sagt det. Nå, men det der sker er, at vi har ventet en anden time på vores bil. Det er totalt afrikatypisk, at sådan, det er også gået for godt indtil nu nærmest sådan med tiden. Men nu er vi på vej faktisk til den her salon, hvor at de her piger er blevet udlært. Og der skal vi have lavet noget hår og nogle negle og sådan noget. Mm. Vi skal have mega meget i dag, faktisk. Så det bliver rigtig spændende. Det skal I glæde jer rigtig meget til at følge med. Jeg glæder mig bare mega meget. Marie, prøv at se, slummen er lige der. Lige der. Det er sådan meget vildt at bo her, og så en kilometer væk, der er der blikskure, hvor folk skider i deres egen forhæve. Det er ret sindssygt. Thank you. Det er noget helt andet i dag, fordi der regner, så det er sådan helt klamt. Og jeg har ikke gummistøvler eller noget. Nej, det går altså. Ej, det er godt nok slummet, det her. And how old were you then, when your parents died? When my parents gone, I was maybe 9 years. Okay. Yes, I was in primary section. Then my uncle decided to take care of me. We used to fight. Okay. We used to fight every day, every night, every day. Like, he would come in my bedroom. I had no any to defend myself. After dealing my all of education, when I'm joining senior 3, then my uncle decided to rape me. To rape you? Yes, he raped me when I was still a virgin. You have never had sex yes, before? Yes, I've never had sex with anyone. And after my uncle realizing that I've got pregnant, he sent me away from home. He ran said you can. Yes, I can no longer live in his house. And you were 15? Yes, by that time I was 15. I have nowhere to stay. I have nowhere to go. I have no anything that I could start off. The Gloria had a group of friends. Then she decided to let me join that group. Mm. Did you use condoms? We didn't. No. I never thought of the diseases. I never thought of anything else I could... Just money, that was in my mind. What is how much is good money? How much does it cost? For me, 10,000, 10 to 15,000. 10 to 15,000 shillings. Yes, my dear. God, the house we could rent. That's like nothing. Giving me that 15,000. Oh God, you've done a miracle. You get it? Eh? Yeah. Yes, you've done a miracle to me. Then I came here. I said I want to see Auntie Midi. So I narrated my story to her. Yeah. She did everything like a mother. Like, she took care of me. Like an auntie. It's okay. I don't know even. I never thought of what to do.
took care of everything for me. I sat down on myself and I asked, why don't I try and come here maybe from 7 a.m. to 8 p.m. I could learn some skills. Then she said, Scovia, you leave those positions you're doing. Why don't you come here? We work together. In the evening, I give you some money. Then you could not go back to the streets. Mm. I want myself to be self-employed. I want Scovia to have some other people that is employed, some other vulnerable girls that she's helping. Virkelig sindssyg historie, sådan. Men super sej, fordi hun var mega god til engelsk. Helt vildt faktisk. Og skøn. Helt vildt. Så vi bare lige gå ud fra butikken, bare lige for at opdatere jer. Sådan lige fortælle, vi skal ind og have lavet hår nu. Fordi det kan hun og sådan noget. Og hun er blevet lært op af sådan en mamma, som fandt hende. Som bare sådan har givet hende alt. Og hun var bare sådan, hun blev så rørt, da hun begyndte at snakke om hende. Yeah. Det gjorde mor så også. Ja. Og en tilføjelse til hele det her røringsshow, så har vi seriøst fucking lige reddet fire kattekillinger, som blev sådan der sparet ind i en bunke. Jeg kan vise jer dem lige om lidt. Nej, det vi har gemt dem. Hvorfor ikke? Må hun blive så kædeligt? Nå, Mose. Små kattemisser. Prøv at se, hvor de søde og små. Dem var de stod de bare sådan og farede. Fuck, mand. Det er fandme sygt, mand. It's so nice that you are also so brave that you can talk about it. Because it's not if that happened in Denmark, it would be like all over the news and that the uncle would be killed in the prison. Like it's a big deal. You don't do that. You don't rape, you don't and you lost your parents, and I can never imagine how hard that must be. The life has to move on, my dear. Yeah. It's so nice that you could do that. Because it must have been hard. Hard time. Thank you. Yeah. Thank you so much for sharing your story. It's so inspiring. Nå, det kan da mærkes. Bekymringsrynken, den kommer frem da. Og så den kjole der. Du er fuldstændig 80 år, du er. Ej, altså jeg synes, det er mega ubekvemt, at I ved, hvordan jeg ser ud. Jeg kan ikke selv se det. Det er sjovt, det er. Hold da op. Ej, der er sådan lidt... Den der forsyn, du havde skoleforestilling til Annie. Ja, det er faktisk... Altså mig og Søren, det er fordi mig og Søren, vi mødte hinanden til skoleforestilling i 7. klasse, der havde jeg sådan fucking grim paryk på. Og det er så det, han siger, det ligner nu. Det ligner det. Ej, det synes jeg bare overhovedet ikke er særlig fedt. Det ligner det faktisk utrolig meget, Søren. Det er du ret i. Og pink kjole har vi også. Det er jo pink tøj, der på den gang. Vi skal lige finde et billede. Ja. Lige her. Jeg tror, min far har godt et. Nej. Ja, det tror jeg. Jeg vil se det. Can I? Okay, I need to look in the mirror. Der er lidt pudel over det også. Det er mærkeligt, der er sådan en i midten. Den ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre af. Så, du er da krøller på drengen, hva'? Det klæder dig. Kan du se det, Thomas? Det klæder dig. Det her garn, det er, sådan, det er så grinerende, jeg har fået hårlagt i, men hernede er det fedt spray, fordi at de sådan, deres hår har så meget brug for sådan noget fedt, og jeg havde lidt brug for, at det skulle blive stift, så nu er det bare sådan helt, helt fedtet, men det lever jeg lige med. Det er ret sjovt. Nå, nu skal vi, og kattene, de er blevet, kattekillingerne er blevet reddet, de er på sådan, sådan et shelter, sådan et rescue center. Så fedt. Vi er nu på vej til en anden pige, som sådan, vi skal hjem og besøge hende privat. Sådan, se, hvor hun bor, det glæder jeg mig rigtig meget at se. Jeg kunne forestille mig, at det er sådan noget her-agtigt. Det var super fedt at være derude og lige få lavet garn. Mor, hun har taget det ud, fordi at hun havde så simpelthen så ondt. Wow. Det er lidt en bumpy road, vi er på her, vil jeg da lige sige. Ja. Vi overlever lige den her biltur først. Thank you.
sgu da meget vildt, det her. Nu er vi lige ankommet her til, hvor den her pige, hun bor. Og hun bor herinde, tror jeg. Så det skal vi ind og opleve nu. Der er ikke sådan vidderligt skide meget plads her. Nej. Her er måske en 8 kvadratmeter eller sådan noget. Så det er nok ikke kendt. Can you tell about your home? Wendy, Mpangisa. Nkolira wana engatto zange n'abana bange. Do you have a husband? No. I have. And he's the father of your children? One boy. What about the other boy? The first child? Mbisele bitu we navirayo twali single. Sister wange njani sister wange ngazadde n'antandika omulabirira. And so each time she would send her to go to the boyfriend to pick the money for supporting the children. So one time she went there and then that man sexually abused her. So her sister's boyfriend raped her? Yes, raped her and yet at a woman. And then he got her infected and also and got her pregnant. Oh. Okay, so the first child is her sister's boyfriend's child? Yes. Kati ne kwe namala nenzira ye waka nga ndi lobuto mama wange yamala nakitegera kwa mama wange mukudayo biba malo kunde epinga nenza ye waka ne mubulira nanda banga ndi lobuto nanga mbozo nnyinyi lobuto ne mugamba sikola chi simumanyi. But after some time the mother took her to the health center and then they discovered she was pregnant, and because of a lot of anger the mother threw her out of the home and told her to go away. Okay. Yeah. Yeah, when the man had already run away, she was alone. She had no one to help her. So the neighboring ladies who were into commercial sex work asked her that, why don't you also go? Because she was pregnant, but they were the first man, so the stomach was not so big. So she was doing sex work all through her pregnancy? Yes. For how many years were you a sex worker? How old Etano. Was she when she started? Etano. Miaka etano kumukaga. Yeah. Wow. Okay. Yeah. That was early. Yes. Because she needed to survive, didn't she say? Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Yeah. But are you happy now? Are you happy or a happy life? Okuva ina igazine ngato. Mm. It's good. Very rare. This is made by men. So for her to be making this, it's like challenging. Nesko walingi, yetaga mamani. Finishing up, bino It's so nice that you does it. I when I saw them I didn't thought that they were no, self-made. No, she makes them here. Mm-hmm. Yeah. It's so amazing. Where is it? We would like to see it. Okay, er der rotter? Nå, der er fluer. Okay. So this is your latrine? It is our latrine. Ej, nu skal jeg altså nok lade være med at virke sippet, men det er jo... Okay. Mm-hmm. And paper? No. Det er okay. Er du sippet sådan? Nej, okay. Jeg tror, det er fint. Men jeg forstår godt nu, Christine, du snakker om sidste år. Er det ikke rigtigt? Altså, den lugt, den er... Altså, man lugter jo ikke til lort normalt. Nej. Og slet ikke så kraftigt. Nej. Jo, ikke ret lang tid, så er det jo væk, kan man sige. Derhjemme. Ja, derhjemme. Men her, altså, det her, det er et hul, som de jo faktisk tømmer. Altså, sådan, de sætter børnene til at tømme de der huller. Ja. Nå, jeg troede, de bare skede i en uendelighed. Lige pludselig så den jo... Altså, det er jo noget, jamen, de selv laver det her. Hvor filan gør de så af det? Det ved jeg ikke. Det men det, okay. De fleste af dem, der bor sådan ude og sådan, de har jo de her huller. Ja. Og på skolerne og sådan noget, det er de her huller, og så er der 500 børn, der bor sådan et hul. Ja. Ja. Hvad synes du om det? Skulle du da lige derinde og tisse, eller hvad? Nej. Det tænker altså, man, jeg var inde på et sidste år. Fordi jeg virkelig, altså, jeg kunne godt. Det ville ikke være, for det ville ikke være sådan, at jeg ikke ville kunne gøre det. Er det rigtigt? Ja, sådan har jeg det ikke. Okay. Tror du, far vil skide her? Nej, det tror jeg faktisk ikke.
Prøv at se det for dig. Jeg tror alligevel godt, han kunne holde sig så. Se for dig, at far han skulle herind. Se for dig, at far skulle gå her. Og prøv at far kan jo ikke få beskidte hænder. Nej. Han er jo... Ja. Det kan jeg godt opleve. Okay, det var så. Det er fordi det er så unaturligt for dem, at der er et bad, så de synes bare det griner, når du okay, tror det. Sorry. Bye bye. Thank you. See you. Bye. Vi er kommet tilbage til hotellet, og vi sidder lige nu, og Søren han låter materiale på højtryk, og vi evaluerer lige dagen. Og lige se, kan det ikke lægge videoen, og mor hun kan slet ikke. Hun sidder bare og græder her igen. Ja, men vi som en kattekillinger er jo ikke slemt. Nej, men det er jo også. Nej, det er jo bare man er fyldt op af følelser, ikke? Jo, fuldstændig sådan. Ja. Men i hvert fald så er det bare sådan meget vildt sådan. Det bliver virkelig fedt sådan at se det her sådan få det klippet sammen og så videre. Og drengene har lavet sådan de vildeste droneskud af noget sol, halløj og sådan noget. Ja, ej, fuck, hvor ser det sindssygt ud. Er det jeg tror det er den her? Er det der? Ej, hvor pænt. Det skal jeg glæde os til at se. Jeg glæder mig mega meget til det. Nå, men i hvert fald så har det været en rigtig god dag, og vi skal snart i seng. Vi sidder bare lige og evaluerer sådan en planlægger dam, fordi vi skal lige så tidligt op i morgen, og endnu flere ting i morgen. Vi skal spille fodbold og alt muligt. Det bliver mega godt. Men anyways, så har det i hvert fald været en mega god dag. That you know, the mother has not even beaten him. Altså selvom de er 2 år, så bliver de efterladt alene derhjemme hele dagen, hvis de ikke har en bedstemor. Det er jo sådan det er, for ellers kan hun ikke tjene penge, til de får noget mad. Okay! Jeg er så bange på det her. Vi er kommet i Superligaen, men vi taber for hårdt. Nej. De løber jo hurtigere end Queen. Så er det ikke fundet ud af det her.